Og I kender reglerne. Man må ikke bide, man må ikke rive, men man må slå på sin pude. Et godt råd er det siden at gå, så bliver det rigtig på. Skal de sidde på den, eller? Jeg tror, de skulle gå på den. Nej, det er også bare umuligt, der. Hopper fremad. Jeg kan på, der kan godt være split. Ja. Hvis man ved, at man gerne vil hængende, så har man 10 sekunder til at komme op. Ja, nu nærmer det. Jeg tror, det kender en anden. Det er hende der ryger i. Simone forsvarer sig. Så kommer det ultimative slutspil. Ej, det var det begge to. Jeg vil sige.